Hej folkens, og hvad så det Hexetman som en episode 6. Ja, jeg ser på en lidt dum måde. Jeg har lige prøvet at lave en episode 6 før, men det gik lidt fejl. Den er bevæget måske til kun være 20 minutter. Ja. Jeg kan lige vise det for jeg har fået udvidet maplet, når jeg har fået lidt ting hernede. Jeg har kommet ud og fået lavet en seng, kiste, crafting table. Man nemt kunne få fat i. Og nu tænker jeg kun på faktisk at få lavet lidt armor. Jeg får lavet lidt armor, gå på lidt adventure. Måske. Så. Det er bare, jeg laver den her video måske kun. Jeg ved ikke, hvor lang tid den kommer til at være, men 20 minutter, 10 minutter, lige meget, 15 minutter, 19 minutter, lige meget. Den her video bliver faktisk så lang, på når jeg lige har forsøgt. Det bliver ikke en enkelt video, men jeg kan nå stadig lige at lave et par ting. Ja, men det er rigtig dejligt nogle gange at spille den. Ja, nu er den der om morgenen. Hvad er der sket? Så blåste der og det plejede altid at forsvinde. Det forstår jeg ikke. Sært. Godt. Men nu skal jeg vist ned og finde. Jeg havde lavet Steam Pickaxes. Ja, snart facecam. Subscribe. Yes, say it to your friends. Sig det til vores venner, de skal se det videre til deres venner. Og det. Ja, det kunne godt være, at jeg fik lavet det der adventure og sådan noget. Jeg skulle lige over til det. Bounce. Nu kan jeg komme til undsætningen. Forfølger en lille glæde. Sådan en lille glæde. Yes. Nej, godt så se. Jeg er ikke sådan, jeg kan lidt andet sådan. Jeg kan have et musikalsk geni. Jeg har stemme. Ja. En lille gilde. Så skal vi dig et gilde. Godt. Ja, det skal forlade. Jeg kan lave et nice sword. Gilde. Okay. For den her en patten, kan I huske det? Så er det. Okay, sådan. Så hørt. Lad mig lige. Jeg står der, den laver et bøger. Hvordan var den? Wap. Her er pizza, papa. Jeg tror, ja, undskyld, jeg gør det lidt
skrottet den anden materials and jo var lidt forsvundet. Ja. Fartkræfter. Okay, lad os se, vi skal gøre sådan her. Sådan her. Så skal vi lige over i alt det. Jeg kan få det. Jeg kan måske lige få noget crafting, så går vi se. Okay, så jeg spiller ikke i virkeligheden. Det er ikke aften hos mig i virkeligheden. Jeg har ikke engang fået aftensmad. Smad. Jeg har ikke fået aftensmad. Aftensmad. Partbuilder. Okay, hvordan virker du så partbuilder? Ja, ligesom jeg troede den gjorde. Please a pattern and let's get started. Bladet. Jeg skal få brugt sådan en pattern der. Bla bla bla. Hvad er det nu man skal gøre? Jeg kan ikke huske det. Bla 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 bla. Jeg kan præcis godt huske at man skaffer det der guld. Jeg skal putte lidt smeltet guld. Ja. På den. Nu jo, jeg kan huske det nu. Lad os se, hvad jeg skal. Og så lad os okay, jeg kan lave to. Sådan der. Og så der. Igen. That's the place pattern and the material. Let's start the material. Place pattern and a material. Hvad skal jeg så gøre? Kan jeg sætte den hernede? Godt, kan jeg sætte ud her. Good base ability. Blah. Restoration, nutrition, and consuming sweet or kan jeg ikke lave chocolate? Det er ganske svært at finde ud af den næste episode. Jeg kan læse lidt om det et eller andet sted. Ja, men video skal være beredt på slutter når den lange viser på 5. Hos mig. Jeg ved, det bliver den længste video ever, men jeg er bare lidt dårlig dag. Jeg er lidt dårlig dag. Ja. Jeg misser ikke noget. Jeg mener, jeg burde snart stoppe. Hvis jeg er på 5 eller 4. Noget eller andet. Ja, det står bare på 5. Nej, længe siden jeg god video. Yeah. Jeg bruger ja. Det var vist den mail, jeg lige fik på Hangouts. Jeg kan tjekke det snart. Jeg skal tjekke det med en telefon. De to. Bla. Og pause. Skrive. Hejse. Så er jeg på vej hjem, kan du svare.
Fine. Okay. Så jeg på vej hjem hos min far. Så skal nu kan vi spille Burn to death. Hej Lapis. Bla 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 bla. Okay, jeg kan spise mere. Jeg er midt chicken. Jeg kan perfekt. Om 10 minutter stopper jeg. Kill them. 10 minutes. 10 minutes back. So stopping this shit. And the man. Blue, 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 blue. Et maleri. Det er ikke, hvad jeg tror, det er. Ja, hvis det er, så bliver jeg overlykkelig. Hvad er det? Det var ikke en bold. Er det godt, skal efter? Yeah, jeg ved, hvad du elsker. Elsker du puff? Yeah, elsker du mig? Skal med mig, for jeg er for sig. Jeg er din bedste ven, ja. Og nu var jeg også sådan tilbage. Hvordan det vindue? Okay, jeg skal lige have min shot frem sådan der. Jeg skal lidt gå. Skrid. Men altså skrid den. Skrid den, mand. Skrid den båd. Han giver mig spæk. Give me that shit. Det var bare just. Jeg vil springe ud for vippen her. Og brænde hele skib af. Det bedste skib. Ja, det er så se. Så ild her og her. Her, brænde ild.
Godt. Nå, så nu kommer afsted. Bum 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 bum. Jeg destruerede den næsten. Jeg depronerede den. 5 minutter, eller 4, eller 6. Men et spark. Jeg kan lige måske lidt rigtig ud. Jeg tror, jeg er ude i det blå. Det kan det være at stoppe på et skib. Episoden. Hvis jeg er heldig. Jeg er uheldig. Ship. I'm faster on you, ship. Der har jeg ved ikke at sige. Jeg finder her på. Indtil jeg kan finde ud af, at jeg har været på blå. Det skib på hælden. Klar vandet op. En anden man. Ja. Run away! Run away! Do. Turn them down. 5 minutes, 4 minutes back. 4 minutter tilbage. Så er video, så er den her video færdig. Jeg er ikke lyden, det var rigtig fedt billede, men jo. Så lige nu er jeg bare lidt træt humør. Jeg skal til. Yep. Snart så har jeg været igen. Så har jeg været hjemme i en time snart. Den sidste video var 20 minutter. Jeg ved ikke, hvor meget den her har været. Måske ordentligt. Jeg prøver ikke at lave den allerlængste video. Jeg har ikke lavet rekord, men jeg prøver bare. Jeg har fandt noget video, som bare baseret på et eller andet. En god drejer eller hvad. Men jeg mener det. Please ikke like og subscribe eller sådan noget. Det kan være, så kan jeg lave 1000. Jeg har også bare 4 abonnenter mere, som jeg også bare kunne til at subscribers. Bare 4 mere. 4 more. 4. Need 4 more. Lord. Det er sådan problem. Jeg skal ikke bare stoppe nu. Jeg stiller mig på sengen og siger farvel. Og ses i næste episode af Hekset med, som er